fucking bøsgal! Kom nu! Det er fucking bøsgal! Kom nu! Kom nu! Det er fucking bøsgal, hvis du vil slås! Kom nu, hvis du vil slås! Kom nu, hvis du vil slås! Kom her, hvis du vil slås, mand! Jeg vil ringe til politiet. Kom her, hvis du vil slås! Det er fucking bøsgal! Kom her, hvis du vil slås, mand! Vil du slås, eller hvad? Ja, skal vi ringe til politiet? Vil du slås, eller hvad? Vil du slås? Vil du slås, eller hvad? Så kommer jeg her nu! Kom nu! Kom her, hvis du vil slås! Kom her, hvis du vil slås, det er fucking bøsgal! Kom her, hvis du vil slås! Skal jeg ikke tage stolen, mand? Tag nu nævne! Vil du slås, eller hvad? Kom herud, hvis du vil slås! Det er fucking navn! Kom herud! Vil du slås? Vil du slås, eller hvad? Vil du slås, eller hvad? Skal jeg have stolen i hånden, eller hvad? Ej. Fuck. Ikke luft. Hun sender på. 25. november klokken hvad? Natten. Cirka klokken 22. 25. november 2012. Hyggeligt. Ja, meget. Så jeg var på nogle mennesker i den fucking byer, eller hvad? Det menneske. Han kan bare komme ind på det. Ej, nu ligger hun. Så gik spas med Jørgen.